For mange år siden var jeg medforfatter til en bog om Færøernes selvbestemmelsesret i henhold til folkeretten. Vi var i FN-bygningen i New York, og vi mødtes med generalsekretær Kofi Annans fornemste, højeste rådgiver. De spurgte, hvorfor vi var kommet, og jeg svarede, at det var, fordi danskerne ikke respekterede vores rettigheder. Der er ingen sentimentalitet i FN-systemet, hvor man jo beskæftiger sig med undertrykkelse og brutalitet over hele kloden, så man var naturligvis parat til at høre på de grusomheder, som danskerne udsatte os for. Her skulle alt frem i lyset. For ligesom at danne sig et overblik over den aktuelle situation, ville de først vide, hvor mange færøske patrioter, der er blevet skudt af danske militser gennem de sidste år. Ja, det var sådan set ikke så mange, måtte vi jo sige. Derefter blev man spurgt, hvor mange færøske fanger, der sad i danske fængsler, blev tortureret for deres synspunkter. Ja, er der påviselige massegrave? Ja, altså, hvordan er jeres talefrihed begrænset? Har I adgang til medier? Ja, altså, det... Må I beskytte jeres eget sprog? Ja, altså... Har I adgang til uddannelse? Har I adgang til universiteter? Ja, vi får sådan set dansk støtte til at studere på danske universiteter. Så de noterede så, at der ikke var beviser for de klassiske former for undertrykkelse, men spurgte så, om vi havde sådan en specielt lang militærtjeneste. Nej, den slipper vi sådan set helt for, måtte vi jo sige. Jamen hvad så, spurgte de, altså, hvor i består denne her undertrykkelse? Og endelig fik vi ordet og kunne forklare vores egen situation med egne ord, egne oplevelser. Danskerne, sagde vi. Danskerne, de ydmyger os, og de undertrykker os med penge. Hvert eneste år sender de 1 milliard kroner i hovedet på os uskyldige 50.000 mennesker. Det gør os dovne og afhængige og ikke særlig opfindsomme. Det må holde op, og det skal vi have FN's hjælp til. Det var nu for meget for FN's stab. De kunne ikke sidde der og bruge sin tid på de her pubertile, forkælede mennesker med deres pseudoproblemer. De rejste sig og gik ud for at beskæftige sig med tortur og massakre i Rwanda og på Balkan, i Tjetjenien og Irak osv. Velan. Det eneste, der var rigtigt i den historie, det var, at vi skrev den bog, og vi var i FN, og vi mødtes med Kofi Annans stab. Beskrivelsen af det fiktive møde er fra et avisindlæg fra en meget farverig debattør, der vil gøre grin med den færøske selvstyrefløj. Men det satiriske, meget morsomme læserbrev viser, at de færøske selvstændighedsbestræbelser, det adskiller sig fra lignende bestræbelser andre steder i verden. For mens andres drivkraft er at komme ud af tvang og undertrykkelse, så er det meget bredt funderede færøske ønske at komme ud af en afhængighed, som der ikke er nogen, der egentlig påtvinger os. Vi skal gøre det af egen fri vilje, fordi vi mener det er bedst for os selv. Motivationen er altså ikke undertrykkelse eller fjendskab, men en opfattelse, der siger, at det sundeste for det færøske samfund er at holde sig flydende helt ved egen opdrift. Der er forskellige holdninger til, hvor hurtigt det skal ske. Vi socialdemokrater, vi er jo per definition grå og kedelige og pragmatiske. Vi ligger et sted i midten, og vi vil gerne selvfølgelig have revolutionen. Den skal bare ikke gennemføres på en dag. Den skal gennemføres på måske 30 år. Vi synes, den langsomme, forsigtige tilpasning er bedst for alle. Samfundet er ikke noget, man skal eksperimentere med. Men det betyder ikke, at retningen ikke er vigtig. Og det er den nu. Den er rigtig nu. Med denne finanslov skærer vi 25 millioner af bloktilskuddet.
Det gør vi også næste år, og næste år igen, og næste år igen. Og når valgperioden er slut, vil 100 millioner kroner være skåret af bloktilskuddet fra Danmark til Færøerne, og så vil bloktilskuddet være på 550 millioner kroner, som er en ganske lille del af den samlede færøske økonomi. Tilskuddet er langsomt, men systematisk reduceret, siden man i 2001 efter færøsk ønske skar en tredjedel af det. Hvis det ikke var sket, så ville det være på en helt anden størrelse. Flere gange så højt, som det er i dag. Så det er faktisk en revolution, der er sket. Den har bare taget 22 år, og den er stadigvæk i gang. Visse partier har ønsket at forcere processen, og andre har ønsket at gå i den anden retning. Vi synes, at retningen er rigtig, og at langsommeligheden er en god ting. Hvorfor vil vi have støtten til at gå ned i 0, kan man spørge. Fordi selvom pengene fra Danmark gennem de sidste årtier, den sidste sådan, næsten århundrede til 70 år måske deromkring, har været gavnlige socialt og erhvervsmæssigt på Færøerne, så er det selvfølgelig ikke gavnligt i længden at basere driften af det færøske samfund på støtte udefra. Det er ikke sundt, at nogle partier kan sige, stem på os, så får vi penge fra Danmark. Stem på de andre, så mister vi pengene fra Danmark. Fokus må være på, hvad vi kan skabe selv. Og det er det, vi gør. Hvor mange har jeg? Minutter. Okay, 30 minutter. Jeg talte en gang med 2 danskere, som var på Færøerne på en ferie. De havde besøgt en af de små øer, og den ene havde været der før og viste sin ven rundt i fjellene, fuglefjellene, og det var meget fascinerende, det flotte landskab og så videre, og gik ned i bygden med de her huse med græs på taget. Han var meget fascineret. Så da turen var færdig, så sagde han, så min ven, nu går vi op i pølsevognen. Der havde han været før. Men da de kom til pølsevognen i den her lille bygd, der var den væk. Og så spurgte han, der været der før, hvor pølsevognen var. Og fik at vide, at jamen den er taget ned, vi har lukket den, fordi vi solgte alt for mange pølser. Vi solgte mange pølser, ja, alt for mange. Men så var det ved en god forretning. Ja, men det var jo ikke sundt for de unge mennesker her på øen, at gå og spise det her svinekød og pomfrit og stegt i. Altså, det var aldrig, det ikke sundt. Stegte de her udenlandske olier. Det er bedre for ungdommen her at spise tørfisk og fermenteret fisk og fersk fisk og hvalkød og tørret spæk. Det er det, der er sundt for dem. Det andet, der var ikke godt for dem. Og derfor blev pølsevognen lukket, selvom det var en god forretning. Der var gode penge at tjene på det. Det er lidt det samme med den her blokstøtte. Det er nemme penge, de kommer nemt ind i samfundet, men det er jo ikke sundt at leve af penge, der kommer uden at der ligger arbejde bag. Og nu er den her store pølsevogn næsten lukket. Der er nogle pølser tilbage, men der er ikke meget at vælge imellem. Og hvis det står til os, så vil den være helt lukket om, ja, det gør ikke om det tager nogen tid, en 10-15 år, sådan cirka. Og så vil forholdet mellem Danmark og Færøerne, som jo er sundt på de fleste områder, blive endnu sundere, når det ikke er den her overførsler imellem. Når det kun er et forhold, som baserer sig på samarbejde og fællesskab, og ikke afhængighed.